Velkommen til gallapremiere på Samfundstanker. Samfundstanker er et samtaleprogram, hvor jeg og en skiftende gæst med særlig indsigt og interessante holdninger diskuterer emner, som er glemt, underbelyst eller misforstået. Og dagens gæst, det er Rasmus Toft Petersen, som er forsker på DTU, og vi skal diskutere atomkraft og den grønne omstilling og relationen imellem de to. Rasmus, vi skal måske lige først sige, at det, du forsker i på DTU, er ikke atomkraft. Nej. Prøv at fortæl mig lidt om, hvad du forsker i. Bare super kort, halv minut eller sådan. Ja, altså jeg forsker i materialfysik, jeg forsker i magnetisme, og så forsker jeg noget, der hedder neutronspredning, så vi bruger neutroner, altså elementarpartiklen, som, hvad hedder det, som probe, så vi måler magnetiske strukturer med neutroner. Så jeg har en del erfaring med neutroner og med stråling. Jeg arbejder meget med stråling, men ikke i atomkraft. Nå. Men du interesserer dig for atomkraft, og grunden til, at jeg har inviteret dig i studiet, det er, at nogle gange, når man får en nørd, så får man et meget snævert perspektiv, og det, jeg har læst af dig, og har hørt dig sige i forskellige sammenhæng, det har en bredde, som jeg synes er utrolig interessant. Og jeg vil gerne starte med at spørge dig, betragter du Danmark som et foregangsland i den grønne omstilling? Ikke rigtigt, faktisk. Altså, på nogle måder er vi et foregangsland i kraft af, at vi bruger mange ressourcer på grøn omstilling, og vi har engageret, altså vi satser på rigtig mange teknologier, og vi kommer også ret langt med det, vi så gør. Men jeg synes ikke, at hvis man ser på energiforbruget i Danmark, og hvordan det er sat sammen, at det er, at det er et eksempel til efterfølgelse for store industrilande som Tyskland, og især ikke Kina og Indien. Nej. Hvorfor er det ikke et eksempel til efterfølgelse? Fordi vi hovedsageligt så vi forlader os rigtig meget på udlandet på to forskellige måder. Altså, den ene måde er, at vi, når vinden ikke blæser i Danmark, så importerer vi el fra vores naboer. Og det er en mulighed, Danmark har, fordi vi er en lille land, der er omgivet af giganter elektrisk set. Så Norge har langt mere elkapacitet, end vi har i Danmark. Og det samme har Sverige, og det samme har Tyskland. Så derfor, så, når vinden ikke blæser, så kan vi importere strøm fra vores naboer. Det er et element af det, og det andet element af det, det er, at vi importerer rigtig meget biomasse. Vi har et højt biomasseforbrug. Der er ikke så mange, der ved det, men faktisk står biomasse for 3/4 af vores vedvarende energiforsyning, og 1/4 af vores samlede energiforsyning. Hvad er det for noget biomasse? Det er alt, hvad vi kan få fingre i, så at sige. Altså, det er for eksempel halm fra landbruget, kan det være. Det kan være vores egen resttræproduktion fra vores skovbrug. Men vi importerer også rigtig meget biomasse fra udlandet. Hvor meget er det, for stor en andel importerer vi, ved du? Åh, det er omkring halvdelen. Mm. 30-40-50% okay. Af vores biomasse. Og hvad er det for noget biomasse fra udlandet? Det er træpiller fra skove. Skove, som er drevet på forskellige måder. Det kommer an på, hvor man importerer det fra. Ja. Men det er så skovdrift simpelthen. Og problemet med biomasse, det er, at arealtætheden af biomasse er meget lav. Så der skal rigtig meget areal til. Og lave nok energi til at drive det moderne samfund. Så, og det er også derfor, vi ikke kan producere den biomasse selv. Ja. Så et lille land som Danmark kan importere træpiller og andet biomasse for at få vores energiforbrug til at gå op med, at det skal være grønt og vedvarende osv. Ikke? Ja. Men et land som Kina kunne ikke gøre det, fordi så skulle en kæmpe del af jordens areal skulle dyrkes med det formål at levere biomasse til kineserne. Ja. Og så mister vi landbrugsareal, og vi skal jo have noget at spise, og vi mister også natur. Ja. Er det der problemet? Det synes jeg. Altså, det er jo muligt at drive skove bæredygtigt, hvor man så udtønder, men det gør bare arealtætheden mindre. Og det, et stort behov for biomasse skaber bare efterspørgsel på træ. Og arealtætheden, det er, hvor meget areal man skal bruge for at opnå en given enhed energi til at varme et hus op, eller en elkedel, eller hvad det er. Ja, så hvis man tager for eksempel en elkedel, hvis den skal være tændt konstant og køre på biomasse, så skal du have 2-3 fodboldbaner. Hold da kæft. En elkedel? En elkedel. Det er virkelig ikke særlig tæt. Nej. Fordi skove træer vokser jo langsomt. Nej. Så er der de andre ting med, at vi importerer el, når vinden ikke blæser. Altså problemet med både sol og vind, det er jo, at det er energi, der kun leveres, hvis forudsætninger er til stede, når vinden blæser og når solen skinner. Ja. Og solen skinner ikke om natten, og nogle gange så blæser vinden ikke. Nej. Og så har vi brug for at importere el. Og det vil man også have, hvis man
valgte at lade en stor del af energiforsyningen i for eksempel Kina være vind og sol. Og så rejser sig det spørgsmål, hvad skulle det være for et naboland, de importerede el fra? Ja, lige præcis. Ja. Hvorfor er vi særlig godt stillet med, hvad det angår i Danmark? Prøv lige at sige lidt mere om det. Om det er fordi, vi bruger ikke særlig meget elektricitet. Altså, vi har et forbrug, der er 3-4 gigawatt, og tyskerne har et på 80, eller 60-80, ikke? Ja. Og nordmændene har et på 20, og det samme har svenskerne. Ja. Så når vi, og nordmændene har jo også, mange vandkraftværker. Så den smarte deal for dem, det er, at når vinden blæser, så er der en overproduktion af el i Nordeuropa. Så køber de så el billigt for os, og når vinden så ikke blæser, så sælger de så el dyrt til os. Så det er en slags batteri i Nordeuropa. Ja. Og det er jo smart, hvis det batteri ikke skal servicere et særligt stort område. Men hvis nu både Danmark og Sverige og Tyskland afvikler deres, eller har en stor afhængighed af vindkraft, så bliver det batteri afladet hurtigere og hurtigere. Og det er jo til dels også det, vi ser i dag med energikrisen, det er, at Norge ikke kan servicere hele Nordeuropa, nødvendigvis. Ja, så lige den 25. oktober i dag, hvor vi optager det her, og der er en stor diskussion af, at energipriserne er steget osv. Ja. Den energikrise skyldes blandt andet noget med, at der i Norge ikke er faldet så meget regn, og så er der ikke, så er der ikke så meget vandkraftstrøm at give af. Ja, det er til dels også, og så er det heller ikke blæst så meget i Nordeuropa, som det plejer at gøre. Og så Tysklands gasafhængighed er jo steget ret meget på det seneste. De har nedlukket deres atomkraftværker, og de har stort set, eller en stor del af dem i hvert fald, og de har stort set erstattet den kapacitet med gaskraftværker. Fordi gaskraftværker er meget smart at parre op med vindkraft, fordi at prisen for gas, el, drives af gassen. Så det er billigt at installere kapaciteten, og så er det også lidt billigere ikke at bruge den. Ja. Fordi du sparer... Så vi har flere problemer. Ja. Biomasse kan ikke kopieres på global plan. Nej. Og Norge ligger nu engang der, hvor Norge ligger, og kan ikke fungere som batteri i alle mulige andre steder. Og vi har ikke rigtig fået opfundet en batteriteknologi endnu, som kan løse det der læringsproblem, der er med, at strømmen kun leveres, når vinden blæser. Nej. Hvad er perspektiverne i at få det løst? Det er jo svært. Der er mange, der siger... der taler for forskellige løsninger. Lithium-ion-batterier er jo voldsomt dyre, for eksempel. Ja. Det er der ikke særlig mange, der forestiller sig. I hvert fald ikke så vidt, jeg ved, at lithium-ion i batterier skal være vores lager. I hvert fald ikke sæsonlager. Og så er der mange, der taler om Power-to-X. Så lithium-ion, det svarer til de batterier, vi har i vores iPhones og Android-telefoner. Hvad vil du ellers rende rundt med? Ja, præcis. Ja. På en uge, der bruger Danmark en halv milliard kilowatt-timer. Og en Powerwall til 20.000 kroner kan lære 10. Og så kan man jo selv sætte sig ned. Ja, okay. Ja. Det bliver dyrt. Og dividerer tallene op. Men så er det vel også ret ineffektivt. Altså, der er kun noget energi tabt, antager jeg, i de der batterier, ikke? Ja, netop ikke så meget batterierne. De er relativt effektive. Nå, okay. Men alternativet Power to X er så meget ineffektivt. Og hvad er Power to X? Det er sådan lidt en omstændig herlighed, han har sagt. Det er, hvor du laver brint af overskudselektriciteten fra vindmøllerne, og den kan du så bruge til at opgradere for eksempel fra gasset biomasse, hvor du så tager noget biomasse, så forgasser du det, og så får du metan og kulilter, for eksempel CO2, og det kan du så opgradere med brinten, og så får du så metan, som du kan bruge, til at lære. Så læring af strømmen bliver i den her brint i virkeligheden, ikke? Ja. Er det hydrolyse, man laver? Ja, det kan det være. Der er mange måder at lave brint på, men fælles for dem er, at der er tab forbundet med det, når du... Fra el til el er der et meget, meget stort tab. Men det giver mening med Power-to-X på nogen måde, fordi man kan jo bruge den gas, kan man jo bruge, hvis man for eksempel bruger den til at lave brændsler med til fly, og til tungt maskineri. Det er jo en af de områder, der er rigtig svært at afkarbonisere. Det er svært at erstatte benzin i et fly, eller petroleum i et fly. Ja, så der skal man ind forbi den der, at man først producerer man noget fossilfri el ved hjælp af enten sol, vind og atomkraft. Vi kommer til atomkraft lige om lidt. Ja, det er fint. Eller også så... først så producerer man den el, og så via elen, så får man det så konverteret til noget, som man kan bruge et fly. Ja. Ja, det er sådan, man skal... At det er en omvej. Ja. Og der er et tab forbundet med det. Ja. Og det gør det selvfølgelig også dyrere. Ja, gør det dyrere. Det gør også arealtætheden lavere af vind. Så der er forskellige udfordringer med det. Og din pointe er, at... På den ene side, så kan man sige, at Danmark har fået en stor andel af sin energiforsyning via vedvarende energikilder, sol, primært vind. Ja. Men det er bare ikke
særlig let for andre lande at kopiere det. Nej. Fordi vi er nogle helt særlige omstændigheder i Danmark. Det der biomasse, det kan man ikke kopiere, fordi det har vi lige gennemgået. Ja. Og Norge har de fleste lande ikke som batteri liggende ved siden af sig. Nej, og hvordan pågør man så? Ja. Og der siger du, vi kommer ikke udenom atomkraft. Det gør vi ikke globalt set. Nej, det tror jeg simpelthen ikke på. Lige nu så er det gassen, der træder ind, og den er jo fossil. Så hvis man gerne vil afkarbonisere energiforsyningen i meget høj grad, så er det meget svært at komme uden atomkraft. Men gas er jo ikke, gas er ikke en permanent løsning. Det er en midlertidig teknologi, som kan bruges som trinbræt. Ja. Til man finder noget, der er permanent fossilfrit, fordi gas er ikke fossilfrit. Nej, netop ikke. Ja. Nej. Men der er bare mindre carbon per energienhed i det, end der er i olie, og endnu mindre, end der er i kul. Ja, præcis. Ja. Så siger du, at man har gas midlertidigt, men på det længere sigt, ja. Hvad så? Jamen, så vil jeg mene, at atomkraft skal spille en rolle. Altså, at vi skal have... atomkraft er jo de facto fossilfrit, meget lave udledninger sammenlignet med vind og sol. Men det fede ved atomkraft er jo dels, at du kan tænde og slukke for den efter behov, altså du styrer selv. Det er nemmere at helgardere sig forsyningssikkerhedsmæssigt med atomkraft, end det er med sol- og vindkraft. Og det er også det kræver færre backup-løsninger med atomkraft, end det gør med vind og sol. Det kræver mindre fremtidig innovation, og vi skal ikke forlade os på fugle på taget så meget i så høj grad med atomkraft, som vi skal med vind- og solenergi. Og så er energitætheden i uranbrændslet er bare så enorm, at forsyningssikkerhed bliver et langt mindre problem. Og prisen, vil jeg mene, kan godt komme langt ned på atomkraft, hvis industrien kommer op og kører igen. Okay. Ser du det som en løsning for fjerne lande som Kina og Indien og Afrika, eller ser du det også som en løsning for Europa og for Danmark? For Europa, helt klart, det vil jeg sige. Altså lige nu får Europa 24% af sin elektricitet fra atomkraft. Og de atomkraftværker er blevet bygget før, langt de fleste af dem, før 1990. Så det vil sige, at de er ved at blive gamle, og de skal erstattes med noget. Og hvis ikke det bliver erstattet af ny atomkraft, og hvis det så i stedet for bliver erstattet af gas, kombineret med vind og sol, så kommer vores CO2-ledninger fra elsektoren i Europa ikke til at flytte sig særlig meget de næste 20 år. Altså, det kommer ikke til at falde. Det kommer til at... Bare det at skulle finde måder at erstatte en fossilfri energikilde, som atomkraft jo har været, med noget, der kan virke gøre, at det er så stor en udfordring, at man vil ligge flat med hensyn til udledningerne, i bedste fald. I bedste fald. Det er det, der sker i Tyskland. Fordi i Tyskland, der er det steget, ikke? Ja, lige altså, præcis. Udledningerne er steget. Ja, fordi Merkel besluttede i panik efter... Fukushima at lukke tysk atomkraft. Ja. Altså, i Tyskland der er udledningerne faldet en lille bitte smule siden net 2000, men det er ikke særlig meget, og de har investeret enormt mange penge i ny infrastruktur, og det har de virkelig ikke fået særlig meget ud af, fordi de sideløbende med har installeret en masse solpaneler, har de nedlukket en masse store atomkraftværker, og så er det ligesom... Og det er det, Europa ikke skal kopiere de næste 20 år. Vi skal ikke lave en kontinental Tyskland, og så have flatline i vores CO2-ledninger, mens vi brænder penge af. Så jeg mener ikke, at man kan undgå atomkraft på europæisk plan. Godt. Nu er jeg ret sikker på, at der sidder nogle seere og tænker, jamen, atomkraft er farligt. Jeg har også hørt noget om, at det er dyrt. Der er problemer med lagring af atomaffaldet. Så har vi sikkert heller ikke så meget uran, og det vil tage alt for lang tid at udbygge det. Lad os prøve at gennemgå de der forskellige indvendinger, der er mod atomkraft. Ja. En for en. Ikke for en gang, men en for en. Nu er sådan lige nævnt den. Der er muligvis flere, som må endelig sige til, hvis jeg har glemt noget. Ja. Men lad os starte med, atomkraft farlig? Nej. Atomkraft er ikke farlig. Hvis du ser på antallet af dødsfald per produceret energienhed, så er atomkraft et af de sikreste energikilder, der findes. De uheld, vi har haft, har været voldsomme. Analog med, når der er flyuheld, er det også voldsomt. Men det er ikke atomkraft, der er dræberen i energisektoren. Det er kul og gas og biomasse og olie. Det er de energikilder, der har allerflest dødsfald på samvittigheden. På hvilken måde?
luftforurening simpelthen, altså partikelluftforurening, som ender ude i byerne, og som giver anledning til for tidlige dødsfald. Okay, lad os tage kul. Kan du nogle tal eller nogle cirka størrelsesordninger? Hvordan ser kul ud i forhold til atomkraft? Jeg tror, det er omkring faktor 100. Jeg tror, kul det er 100 gange mere dødeligt at bruge kul end atomkraft? Jeg vil lige skulle slå op, men jeg tror, det er deromkring. Jeg tror, okay. Det er omkring 100 gange mere dødeligt at bruge kul. Okay. Mange gange mere? Mange gange, lige præcis. Ja. Okay. Olie? Og det er også noget, den dur. Ja, okay. Det er mest, fordi vi brænder det af ind i byerne. Ja. Hvad med vind? Det må det være. Altså, der er jo ikke noget udledning fra vind. Det må det være sikrere end... Vind er også meget sikkert. Ja. Ja. Og det er nogenlunde lige så sikkert som atomkraft. Ja. Lige så sikkert? Ja. Så det er vind og sol og... Er der nogensinde nogen, der er døde af vind? Ja. Jamen, man dør jo af at sætte store maskiner op, og man... Altså, ja. det sker en gang imellem. Altså, det er jo en stor industri, og så er der uheld i industrien. Ja. Og i atomkraftindustrien er man bare så sikkerhedsfokuseret, at der er så få dødsfald. Men der har været nogle, altså Tjernobyl, ja. Fukushima er vel de to store. Prøv lige at, er der ikke mange døde, har der ikke været mange dødsfald i forbindelse med de to uheld? Jo, altså især Tjernobyl, ikke Fukushima, der har været, jeg ved ikke hvor mange, et eller to dødsfald, men ikke som følge af stråling, men næsten nul. Hvad døde de så af? Jeg tror, de kom til skadeeksplosionen eller sådan noget. Okay. Det er jeg ikke sikker på, men ikke særlig mange. Og den generelle befolkning i nær Fukushima har ikke fået store nok strålingsdoser til, at det skulle være særlig sundhedsskadeligt for dem. Mm-hmm. Under Chernobyl er der så været, man kan diskutere dødstallet. Det ligger et sted mellem et par hundrede og 4.000, alt afhængig af, hvilke modeller man bruger til at regne det ud med. Godt nok stor spænd. Det er et stort spænd. Fra 100 til 4.000? Ja. Men problemet er jo kun, måden man regner det ud på, det er, at man ser på, man har en model for, hvor farlig stråling er, men man kan ikke måle de ekstra dødsfald, fordi det er en meget lille mængde ekstra kraftdødsfald i en stor population over lang tid. Så det er svært at måle statistisk sikkert, og derfor så anvender man en model til at estimere, hvor mange flere dødsfald. Det er så omkring 4.000 ekstra kraftdødsfald i en befolkning på nogle få millioner i løbet af 30-40 år. Det er da også slemt nok. Er det ikke et argument for at sige, så kan vi ikke bruge atomkraft? Nej, fordi Chernobyl er ikke en reaktortype, som man vil bygge i dag. Altså Chernobyl-reaktoren er et gammelt russisk design, hvor sikkerhed ikke var i højsædet, og hvor man designede reaktoren på en måde, så den var under visse betingelser meget, meget ustabil. Og der var ikke nogen indslutningsbygning, så havde man ikke... Der var ikke nogen indslutningsbygning, så reaktoren var ikke en sikker betonbygning, som den er i Vesten. Okay. Så der var mange... Så allerede på det tidspunkt var den forældet? Altså, allerede på det tidspunkt? På det tidspunkt, hvor ulykken skete, der var det en teknologi, der ikke blev brugt andre steder end i... Nej, altså, man havde nogle reaktordesign, som mindede lidt om i England i 50'erne, som er så lukket ned, men, okay. Men der var ikke nogen i Vesten, der havde overvejet at bygge en reaktor på den måde. Man byggede de her såkaldte... Hvorfor gjorde de det så? For at spare penge. Simpelthen for at spare penge. Mm-hmm. Og det var også praktisk i forhold til... ja, man behøvede ikke at berige uran i starten i hvert fald. Så det kunne man lige spare lidt penge der. Og indslutningsbygningen er også dyr, ikke? Den koster også penge. Så Chernobyl er ikke rigtigt. Det er sådan atomkraftens Hindenburg. Så det er en ulykke, som er en tragedie, men som ikke er særlig relevant, fordi man gør ting på en anderledes måde i dag. Vi tænker heller ikke over, at vi ikke vil sætte os op i en Boeing 747, fordi at man engang fyldte ballonger med brint og fløj rundt i dem. Er forskellen så stor? Den er så stor i forhold til, hvor sikkert man bygger det i dag. Okay. Og man ser også på Fukushima, der kan man se, der har ikke været nogen dødsfald, som følge af stråling. Men det vil koste milliarder at inddæmme områder, man ikke måtte bo i, og evakuering, og hvad ved jeg. Ja, og de omkostninger, risikoen for, at det sker, skal man vel tælle med. Altså hvis nu vi bygger et atomkraftværk i Danmark, og der så sker det, der skete i Fukushima, så risikoen for, at det sker, og de omkostninger forbundet med, hvis det sker, altså den risiko og de omkostninger, de skal gange sammen som en del af omkostningen ved atomkraft, skal det ikke? Jo, det vil jeg sige, men så skal man jo også tænke på, at Fukushima blev bygget i 71, og de kraftværker, man vil bygge i dag, har den samme grundkerne i designet, men man har jo tænkt det ind nu, at man skal køle reaktoren under visse omstændigheder. Så i mange af de nye reaktordesigns, der har man lavet noget passiv køling, hvor man har et vandreservoir tæt på, som man så kan bruge til at køle reaktoren. Så man ikke skal gøre noget, så hvis der går noget galt, så har man en,
en sikring. Og så har vi jo heller ikke nogen tsunamier i Danmark. Det hjælper også lidt på det. Men skal der ske noget andet? Altså, ja. Men vi skal ikke ind i de tekniske detaljer, men det du nævnte der, det vil altså løse problemet i Fukushima med, at man har noget automatisk nedkøling? Ja. Okay. Ja. Det designer man ind i en reaktor, i nye reaktorer i dag, der designer man de her kølingsmekanismer ind i det. Mm-hmm. De fleste af dem i hvert fald. Ja. Jeg tror, mange så vil sige, jamen så dukker der noget andet op. Altså det er bare en kompleks teknologi. Vi har set, på trods af, at vi blev forsikret om, at det ikke var farligt, og så har der alligevel været nogle uheld, og vi kan aldrig gardere os imod det. Nej, det kan man. Man kan aldrig nogensinde gardere sig mod et lille udslip af stråling, men man kan jo godt gardere sig mod uheld af den størrelseorden, som Fukushima var, bare vil jeg sige. Jamen, er et lille udslip af stråling også et stort problem? Nej, overhovedet ikke. Det vil jeg ikke mene. Hvorfor? Jamen, fordi at altså, det kommer an på, hvordan man ser det selvfølgelig. Hvis man ser det som et stort problem, at man har en ekstra risiko i samfundet, så er det selvfølgelig. Men hvis man sammenligner med de andre risici, vi accepterer i samfundet, som følger for eksempel energiproduktion, altså luftforurening for eksempel. Jeg tror, der dør omkring 1.200 mennesker i Danmark, som følger luftforurening om året. Så er det jo en forbedring. Og der er din pointe, at hvis vi vil have energiforbrug, og det vil vi gerne. Det vil vi gerne. Vi vil også dø, hvis vi ikke havde energi. Det skal vi lige huske. Ja, det vil vi nemlig. Der vil godt nok være en meget høj dødelighed i Danmark, hvis vi ikke havde store mængder energi til at lave alt det, vi nu gør. Ja. Og skabe den velstand, vi har. Ja. Og når vi så gerne vil producere energi, så er der bivirkninger af det. Ja. Og gør vi det på en måde, så får vi luftforurening. Ja. Gør vi det på en anden måde, så får vi en risiko for et lille udslip. Prøv at sige lidt om stråling og strålingsrisiko. Men altså, strålingsrisici er jo meget små generelt set. Altså, der skal virkelig meget stråling til for at give en øget kraftrisiko, der er målbar. Meget modsat rygning og mange af de ting, som udsætter os for villigt i samfundet. Så det er så svært at måle, at man næsten ikke har nogen eksempler, hvor man har, altså, ja, man har jo ikke engang Tjernobyl. Der kunne man ikke engang måle det. Altså, de 4.000, hvad kunne man ikke måle? Man kunne ikke måle en stigning i antallet af kraftdødsfald blandt de mennesker, der blev udsat for meget stråling. Man har antaget sig til de dødsfald, men man har ikke målt dem. Man kunne ikke se det i data. Så hvor kommer det der tal på 4.000 så fra? Jamen, det kommer fra 200 til 4.000. Ja, men det tal på 4.000 kommer fra en strålingssikkerhedsmodel, man anvender til at estimere risici. Så hvis du skal have en grænseværdi for stråling i forbindelse med et eller andet arbejde, du skal udføre, så skal du have en eller anden maksimum dosis, som du må få i løbet af det arbejde, du skal udføre. Og den skal så skal du bruge en eller anden model til at estimere, hvor farligt er x antal sievert, eller millisievert, hvad man kan sige. Og så bruger man den model. Men det er ikke en model, man nødvendigvis skal bruge til at regne dødsfald ud, når folk får små strålingsdosis, doser, vil jeg sige. Så atomkraft er bare ikke farligt. Altså, og med, selv med uheld som Fukushima er det ikke særlig farligt. Det er min. Men altså folk er, de fleste af os, inklusive mig selv, har fået det indtryk, at stråling, det er altså noget, man ikke skal kæmpe sig af, om så må sige. Så prøv at uddybe en lille smule her. Ikke? Altså, du siger, det ikke er farligt, men det giver kræft, og det kan give skader på nyfødte børn og sådan noget. Er det et dosisproblem, vi taler om her? Det er dels et dosisproblem, men det er også et myteproblem, fordi for eksempel skader på nyfødte børn er det ikke noget, man har set. Man har ikke set et stigning i antallet af fødselsdefekter, heller ikke som følge af Tjernobyl. Man ser det ikke. Hvad med som følge af atombomber? Jeg tror det faktisk heller ikke. Okay. Så det er altså kræft, vi taler om? Det er kræft, vi taler om for meget, meget store strålingsdoser, ja. Men man skal også huske, at vi får stråling på hospitalerne. Når du får en CT-scan, så får du en stor strålingsdosis. Når du får en PET-scan, så får du en PET-scan, så får du en stor strålingsdosis også. I forhold til hvad? Jamen, altså, kan du lave en eller anden sammenligning? Ja, det kan jeg godt. De var evakueret fra Pripyat, for eksempel. De fik 3 CT-scans. Så hvis der er nogen her i Danmark, som får 3 CT-scans. Og hvad var det? Pripyat? Pripyat, det var den by, der lå, en af de byer, der lå, den største by, der lå tæt på Tjernobylværket.
Så de evakuerede. Og de ventede der med, altså de greb det jo fuldstændig vanvittigt. Ja. Hvis den der Chernobyl-serie, der er blevet vist på Netflix, er korrekt. Ja. Er den det, hvad, med hensyn til beskrivelsen af... Den er meget korrekt, tror jeg. Ja. De ventede og udskød, og de gav dem ikke jod, som man skal. Og, altså, de greb det fuldstændig vanvittigt an på alle mulige måder. Det gjorde de, ja. Men de strålingsdoser, vi for eksempel får i hospitalsektoren, de er relativt høje. Altså, de er jo heller ikke farligt. Men altså, det er jo også noget, man accepterer. Vi accepterer stråling i samfundet. Vi accepterer det på hospitalerne hver eneste dag. Så det er også det, man skal have i mente, når man snakker om atomkraften. Det er, at stråling er ikke en ny ting, som atomkraften kommer med i samfundet. Stråling er naturligt. Det kommer fra universet, og der er stråling i vores knogler. Du har kalium-40 i dine knogler, som er mildt radioaktivt. Og så har du også stråling på hospitalerne som et medicament, simpelthen, og et diagnoseværktøj. Og det synes jeg er vigtigt at have i mente, det er, at altså, vi får strålingsdoser. Så ret store strålingsdoser, når vi får de her scans. Fordi fordelen opvejer ulemperne. Og det synes jeg, at et perspektiv, man skal også skulle tage på atomkraft. Så man siger, hvad er fordelene, og hvad er ulemperne? Ja. Og så se på det. Uh-huh. Ja. Men har vi uran nok? Vi har masser af uran. Fordi uran er ikke en særlig stor del af prisen for atomkraft. Prisen for atomkraft ligger i etableringen. Så, altså det er byggeværket? Det er byggeværket, præcis. Så det er en startomkostning? Ja. Og så koster uran ikke ret meget? Nej, ikke så. Fordi der er masser af den? Nej, det er noget retning af 5%. Okay. Er man afhængig af at få den leveret fra Rusland eller Saudi-Arabien, ved jeg godt, men du ved sådan noget i den stil der, eller er der en forsyningssikkerhedsmæssig problemstilling med uran? Nej, det vil jeg ikke mene. Der er masser af uranproducenter. Australien er en af dem. Jeg tror, Canada er en anden. Men man har også forsket i at tage uran op af, altså tage uran ud af havet. Der er uran i havet, der er jo mineraler i havet, opløst i havet. Okay. Og der er en relativt høj koncentration af uran faktisk, som du så kan tage ud. Og det er ikke økonomisk i dag, men det er ikke så langt væk fra at være økonomisk. Og så er der masser af uran. Det er der i forvejen, men det vil der i hvert fald være, hvis man kunne bruge uran i havet. Så er der masser af uran, det vil jeg sige. Så er vi kommet igennem et par problemstillinger. Hvad med lagringen? Så når vi har udvundet uran, vi har brugt det i et atomkraftværk, så står vi med noget radioaktivt affald bagefter. Ja, det gør vi. Men det er et problem. Det fylder ikke særlig meget. Så en reaktor producerer en kubikmeter affald, eller noget af den dur om året. Det er det. Og så lærer man det typisk på stedet, hvor man er på atomkraftværket i en pool. Når det så får lov at køle lidt ned, så smider man den i en lagringscylinder af beton og stål i. Og så kan man så finde på en permanent læringsløsning. Og det har man så fundet i Finland, har man besluttet sig for en læringsløsning, som man så er ved at bygge nu. Og så lærer man sit affald der. Og der er ikke nogen, der kommer til skade af det her affald. Det står ganske fint. Det er ikke ude i naturen, modsat CO2 og modsat kviksølvforurening, når man afbrænder kul og biomasse og luftforurening, så er det her rent faktisk ikke forurening, fordi man har rent faktisk indkapslet det, og man har selv styr på det. Kan terrorister komme og stjæle det, og så lave bomber med det? Nej. Hvorfor ikke? Fordi det er... For det første er det meget tungt, så hvis du skal stjæle atomaffald, så skal du... Okay. Det er en meget upraktisk måde at slå folk ihjel på, vil jeg sige. Fordi det er for det første ikke særlig farligt, det har vi lige gennemgået. Det er svært at give folk en høj nok dosis med radioaktivitet. Altså man skal, og så at stjæle det er svært, fordi at stråling er karakteristisk. Det er meget nemt at opdage, og det er også godt bevogtet. Og det er meget svært at håndtere atomaffald. Når man kan på lang afstand finde ud af, at de, hvor tyvene er. Der er sådan en indbygget naturlig GPS-tracker. Eller det er der netop. Man kan, ham der, jeg kan ikke huske, hvad han hed, men der var ham, russeren, der blev slået ihjel i London af polonium-210 for nogle år siden. Jeg tror, de kunne bestemme, fra hvilket kraftværk det kom fra. Fordi det var for russerne, tror jeg. Ja. Men altså, man ved virkelig, man kan meget nemt måle det her radioaktivitet. Og det er ikke... Altså man kan også spore det? Man kan spore det, ja. Altså hvis de stjæler det, og de bevæger sig rundt i landskab, så spore, hvor det radioaktiviteten er? Ja, præcis. Okay. Så det vil jeg mene, det er ikke en særlig realistisk... Også selvom de pakker det ind, altså... Også selvom de... Så skal de jo pakke det ind i en meget, meget stor blybeholder. Ja, så kan de vel også lægge det på en lastbil, og så køre med den?
Ja, det ved jeg. Det tror jeg sgu ikke engang. Nå, okay. De kan, for at være helt ærlig. Jeg tror godt, man stadigvæk kan måle det. Okay. Så man kan måle, ned i doser, som er fuldstændig ufarlige men for mennesker, men man kan måle dem stadigvæk. Er det der pointen? Ja, det er det, der er pointen. Ja. Okay. Man skal huske, at radioaktivitet er meget karakteristisk. Så der er en eller anden isotop, som afgiver noget karakteristisk stråling med en karakteristisk energi. Når man måler de energier, så ved man, hov, der er noget cesium-137 herovre. Man skal bare måle et par stykker, ikke? Altså, et par stykker, måske 20-30 stykker, så ved man, det er der. Og for at det skal være farligt, skal der jo være milliarder af strålingspartikler, gammafotoner, som de kalder dem. Men det er derfor, man... Altså, det er jo heller ikke noget, folk forsøger at gøre. Altså, det er jo ikke der, vi ser jo ikke terror. Vi ser jo ikke radioaktiv terror i dag. Ja. Vi ser folk, der stjæler varevogne og kører ind i julemarkedet og sådan nogle. De nemme ting. Så er det despotiske regimer. Hvis nu atomkraft spreder sig, så har man alt det her affald, og så kunne man forestille sig, at en diktator købte og brugte det til at lave atomvåben og sådan noget. Men der er ikke noget, der stopper en diktator fra at lave en atomreaktor og lave radioaktivitet. Altså den teknologi eksisterer. Så uanset hvordan vi vælger at gøre i Vesten, så er den mulighed der jo altid. Man kan ikke ulære den viden, havde jeg sagt. Så hvis nogen har mange ressourcer og gerne vil lave noget slemt med radioaktivitet, så kan de jo i princippet godt gøre det, men det er jo ikke noget, folk gør. Det er jo heller ikke noget, vi ser. Mm-hmm. Så er der så... Jeg tror, vi er kommet nogenlunde rundt om det, bortset fra den sidste. Ja. Folk siger, det er dyrt. Ja. I virkeligheden er det dyrt, ikke? Man får at vide, jamen, glem atomkraft, vind og sol og... Hmm. Også de fossile, men de skal jo udfases på et eller andet tidspunkt, er meget billigere. Så det duer slet ikke med atomkraft. Det er for dyrt. Ja, men jeg synes, der er to pointer her. Ja. Den første er, vi ved jo ikke, hvad det koster med vind og sol, fordi vi har ikke den fulde billede endnu. Vi har ikke backup-teknologierne på plads. Vi ved, hvad det koster at producere energien, men vi ved ikke, hvad det koster at få dem forbrugt. Nej, jeg altså, det præcis. Et er at producere det, noget andet er det noget, vi kan bruge derude, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Og det handler også om, hvad systemomkostningerne er. Man skal jo se på systemomkostningerne. Ja. Hvis jeg kører en bil, der kun starter 30% af tiden, og så skal jeg også købe et buskort, og det buskort skal også indregnes i omkostningerne for den bil, kan man sige. Elbiler starter jo kun 30%. Nej, det er det med. Men en vindmølle for eksempel, en landvindmølle kører 30% af tiden. Okay. Og så skal du have noget, der tager over de 70% af tiden. Hmm. Og det har en omkostning. Ja. Og den omkostning skal regnes med. Det er en af tingene. En anden ting er, at atomkraft er ikke altid dyrt. Altså, det er dyrt, hvis man ikke ved, hvordan man bygger et atomkraftværk. Men der er blevet bygget billige atomkraftværker i Sydkorea i 0'erne. Og i Japan i 90'erne, der er blevet bygget billige atomkraft i de Forenede Arabiske Emirater. For nylig, der er lige Baqarah 1 er lige blevet startet. De bygger så 4 reaktorer der, og det er relativt billigt. De europæiske og de amerikanske reaktorer, de er, de er dyre, det er ganske rigtigt. Men de er mest dyre, fordi de er de eneste større projekter, der er i gang i Vesten i øjeblikket. Og når man ikke gør noget, når man ikke bygger atomkraftværker, så bliver man også dårligere til det. Men hvis det er en teknologi, man beslutter at satse på, så mener jeg godt, at man kan få prisen ned i et meget rimeligt leje. Det synes jeg også, vi har set med både vind og sol. Det var jo meget dyrt, da vi startede med de teknologier. Så er prisen kommet ned, fordi vi har brugt det. Hmm. Og hvis man byggede 30 atomkraftværker i Europa de næste 20 år, så ville man også se prisen falde. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Til et niveau, hvor det er konkurrencedygtigt prismæssigt? Ja, det vil jeg mene. Nok ikke med kul. Ikke med kul uden afgifter, men med andre CO2-fri teknologier helt klart. Jeg synes ikke, prisen for den slags er konstant. Jeg synes, det er noget, der udvikler sig over tid. Og det har vi jo også set, da Frankrig opskalerede atomkraften i 80'erne. Der var det jo ret billigt. De byggede billige reaktorer dengang. Hvad pokker der så sket siden? Jamen, man holdt jo op med at bygge dem efter 86 jo. Tjernobyl? Ja, efter Tjernobyl, ja. Og så, på trods af, at det var en helt anden type reaktor? Ja, ja. Det er helt, ja. Og så har man jo mistet meget ekspertisen, desværre. Mm. Og så bygger man så Olkiluoto i Finland. Det har taget alt for lang tid, og der er gået meget galt. Men man ser også i, hvad der er gået galt. Altså sådan nogle svejsninger, som ikke er udført korrekt. Og,
og sådan nogle ting, som forsinker projektet. At det vil, hvis man strømlinede byggerier, hvis man byggede mange af samme slags værk, så vil man få styr på den slags. Altså i virkeligheden lavet det samme stordrifts... Det er en problemstilling i hele den her diskussion om den grønne omstilling, at man favoriserer nogle bestemte teknologier. Altså man laver ikke en teknologineutral tilgang, men man favoriserer bestemte teknologier og siger, jamen vind bliver billigere efterhånden, som vi bevæger os ned ad læringskurven, så vi økonomer siger, altså at der kommer stordriftsfordele, og man får erfaringer, der gør, at man bliver bedre til det osv. Ja. Men det samme kunne man sige om atomkraft. Det kan man nemlig. Altså at hvis man, som du siger, producerer 30 værker, jamen så har man allerede, når man laver nummer 2 eller nummer 3 værk, svarer til, hvis man skal samle den samme IKEA-møbel dagen efter, man har gjort det første gang. Ikke? Ja. Kan man gøre det på den halve tid for mig, fordi nu ved man, hvordan man skal gøre. Ja. Og tredje dagen, der kan man gøre det endnu hurtigere. Ikke? Ja. Og jeg tror faktisk, man har set det i praksis i det Forenede Arabiske Emirater, hvor de byggede 4 reaktorer på samme sted, og så man faktisk, at prisen faldt. Ja, okay. Reaktor 2 var billigere end reaktor 1, og reaktor 3 var billigere end reaktor 2. Og så fremdeles. Så og det var heller ikke overraskende. Nu læser jeg lige noget op for dig, som Lars Aagaard, der er administrerende direktør for interesseorganisationen Dansk Energi, skrev på LinkedIn her den anden dag. Og det er kun et lille uddrag fra hans opdatering. Nye atomkraftværker er et dårligt svar på klimakrisen. Her skal Europa mere satse på vindmøller og solceller, der er billigere og kan bygges hurtigere. Mm. Nu har vi diskuteret det her med billigere. Mm. Det er jo også et spørgsmål om, hvad er det, vi sammenligner med. Ja. Hvis man tager de samlede omkostninger af sol og vind med al den nye læringsteknologi og backup-kapacitet osv., så ser billedet måske anderledes ud. Ja. Men hvad med det der med bygges hurtigere? Altså, der er mange, der mener, at den grønne omstilling skal ske i et vist tempo. Ja. Er det ikke et argument for sol og vind? Det påstår Lars Aagaard i hvert fald. Det synes jeg ikke, det er. Fordi jeg synes, man skal passe på, men man skal ikke sammenligne pære og bananer, og man skal ikke sammenligne 200 megawatt vindmølleparker med 1600 megawatt atomkraftværker, der også producerer langt mere strøm, en langt større andel af tiden. 200 med 1600, det er 80 gange så meget? Nej, det er så 8 gange. 8 gange mere, for eksempel. Undskyld, 8 gange. Ja. Men det er så, de facto er det 16 gange mere, ikke? Fordi at atomkraftværket producerer næsten hele tiden, hvorimod vindmølleparken. Du skal ikke have backup-kapaciteten. Ja, atomkraftværket er sin egen backup. Men hvis man ser på, man kan også se på det empirisk, og så sige, hvor meget CO2-fri elektricitet, hvor meget af den årlige danske vindmølleelektricitetsproduktion steget i Danmark siden år 1990. Og der ser vi faktisk, at siden 95, der har vi skaleret vindmølleproduktionen op med et vist antal terawatt-timer om året. Og det svarer faktisk ganske fint til det finske forsinkede atomkraftværk. Så de to opskaleringshastigheder er nogenlunde det samme. Og det er jo fordi, at man kan ikke bare bygge løs. Man bliver nødt til at bygge systemet op. Man skal jo bygge et lands infrastruktur om og bygge det op. Og det er så man skal se på helheden. Ikke? Og som helhed har den danske Danmark som land har ikke bygget skaleret vindkraft op hurtigere end et enkelt atomkraftværksbyggeri. Så hvis man ser på produktionen, så er det nogenlunde det samme. Forsinket atomkraft. Men hvis atomkraft derimod gik hurtigere, så skal man jo huske, at i det franske eksempel, for eksempel, ikke? Ja. Hvis man ser på... Altså den franske udbygning i 80'erne? Ja, franske udbygning i 80'erne. Det var deres reaktion på klimakrisen, på oliekrisen. Ja. Dertidens oliekrise. De ville have en større forsyningssikkerhed, så de satsede på atomenergien. Så de byggede deres atominfrastruktur op utroligt hurtigt. Så de gik fra at have 20% atomkraft i 1978 til at have 75% i 1988 eller sådan noget, den dur, eller 1990. Så det, på 15 år, så nærmest afkarbonerede de nærmest fuldstændig deres elektricitetsforsyning. Og det er faktisk den hurtigste opskalering i et større iland af CO2-fri elektricitet per capita, hvis man ser på produktionen. Det er vel også den hurtigste skift, altså den hurtigste udbygning af en ny energikilde overhovedet, antager jeg, i verdenshistorien. Det tror jeg. Fordi det tager jo enormt lang tid, altså skiftet, da vi begyndte at bruge kul, ikke? Det var mange, mange hundrede år siden, og så til, at kul ligesom blev dominerende, der gik jo hundredvis af år. Ja. Og da vi begyndte med olie, og til olie blev dominerende i hvert fald dele af forsyningen, det er jo også noget, hvor lang tid tog det? Mange årtier, ikke? Jo, globalt set tager det rigtig meget. 100 år eller sådan noget, ikke? Ja.
Så der ligger jo nogle ting indbygget i, ja. Altså man har nogle, noget infrastruktur, der skal udskiftes, man har nogle maskiner, der løber på ja. En energikilde, man har nogle vaner i befolkningen, der skal laves om, så det tager enormt lang tid ja. at skifte fra en til en anden energikilde, og ja. der er det der eksempel med Frankrig 80, det er jo helt vildt, ja, det er helt vildt. At det kunne lade sig gøre. Ja. Så det var fire gange hurtigere. Så det er jo et eksempel på, at atomkraft, hvis det blev rullet ud ja. Globalt, så ville det faktisk formentlig kunne gøres langt, langt hurtigere end sol og vind. Det ville det nok kunne, ja, hvis det var den hastighed, der er afgørende. Det er så spørgsmålet, om man kan det gøre det globalt, selvfølgelig, fordi der er mange forskellige lande på forskellige udviklingstrin. Men det viser bare det historiske faktum, at atomkraft, der har rekorden, og Sverige var seks gange hurtigere end Danmark med atomkraft, og Frankrig var fire gange hurtigere. Sverige var seks gange hurtigere med atomkraft, end vi var med Danmark vind. Var med vind. Ja, ja. Ja, i 80'erne. Og Frankrig var fire gange hurtigere i sin tid, dengang det gik stærkt. Okay. Og jeg synes, det historiske eksempel skal tjene til efterfølgelse. Vi skal i hvert fald reflektere over det. Ikke? Mm. Jeg vil sige, det er faktisk det hurtigste, vi har gjort i Europa. Vi har opskaleret CO2-fri energi. Mm. Og det er derfor, vi i dag har 24% af elproduktionen i EU, der kommer fra atomkraft. Det synes jeg er værd at blive mærket i. Ja. Og så synes jeg ikke, at man skal tage de her nogle enkelte forsinkede atomkraftbyggerier, og så vurdere hele teknologien på den baggrund. Det synes jeg ikke er den samme. Det er i hvert fald ikke den samme. Altså, hvis de alle sammen blev forsinket, så ville det være en fair nok pointe. Det ville være en fair nok pointe. Men din pointe er, ja. At hvis man skal se på en eller anden teknologi, så siger man jo ikke, hvor har de brugt den dårligst og haft mest fiasko med det. Så siger man, hvor de brugte den bedst og haft størst succes med det. Ja. Det er benchmarking. Ikke? Men lad os prøve at se på den mentalitet, vi har med alle de andre teknologier. Ikke? Når vi ja. Snakker om Power2X, så tvivlen kommer de her teknologier til gode. Ikke? Også fordi det er om 20 år, så er det der bliver en ting. Det er ikke økonomisk nu, men det bliver det en dag. Det var det, vi sagde med vindmøller. Det er ikke økonomisk nu, men det bliver det en dag. Og det samme med elbiler. Det er ikke økonomisk nu, men det bliver det en dag. Altså det er den mentalitet, vi anvender, når vi vurderer CO2-fri energikilder helt generelt. Det er, at vi lader tvivlen komme de CO2-fri energikilder til gode. Men det gør vi ikke med atomkraft af en eller anden underlig årsag. Der er det den anden vej rundt. Så alle de andre CO2-fri energikilder, ja. Ja. Der er det ligesom, ja. Siger, vi antager, at det bedst tænkelige scenarie. Ja, og selvom der er ingen track record af overhovedet, ikke? Selvom der er ingen, der har set de her opskalerede P2X-projekter, og der er ikke nogen, der har set den her lithium-ion-batterier, der fungerer som backup for et nationalt grid, så taler vi stadig om det, som om det er noget, der kan lade sig gøre. Men på trods af atomkrafts enormt gode track record, så afskriver vi det. Og det synes jeg ikke er særlig rationelt, for at være helt ærlig. Hvor stor en del af den globale energiforsyning er vedvarende energikilder? Jeg tror, det er 2-3% af den globale energiforsyning. Ja. Der er det så vigtigt at skelne mellem elektricitet og energi. Ja. Fordi olie tager en stor del af persontransport, og tager en stor del af det. Men 1-3%. Så ideen er, at det skal skaleres op? Ja. Til tæt på 100 ja. I løbet af de næste 30 år frem til 2050. Ja, det kommer nok ikke til at ske. Det er fuldstændig urealistisk. Det tror jeg ikke er realistisk. Ja. Og det tror jeg også godt, man bør forberede sig på, og så sige, at vi har det her mål, og det er også et fint mål at have, men vi skal heller ikke tro, at vi kommer ikke til at have nuludledninger globalt på 25 år. Fordi hvis man ser, den globale energisektor udvikler sig bare ikke på den tidsskala. Altså, det er noget, der tager 50-70 ja. År. Sådan var det med kul, sådan var det med olie, og sådan var det med gas. Det var, at de startede det små, og så udvidede det sig til et eller andet niveau, mens det globale energiforbrug steg, og så har de, dækker de så, og jeg tror, det er, det er cirka 30% fordi, ikke? Altså, det er 30% gas, 30% kul. Hvad er forventningen, hvad er prognoserne for, hvad vedvarende energikilder vil dække af den globale energiforsyning om i 2050? Er der sådan nogle prognoser fra energiagenturer og så videre? Ja. Kan du huske nogle af dem? Nej, jeg kan nok ikke huske nogen. Der er mange af de meget forskellige. Altså, der er mange scenarier. Ja. Men jeg tror, at business as usual scenarie, det gætter ikke på at meget større end til 20%. Nej. Det vil overraske mig, hvis det var mere. Ja. Og det er en verden, hvor det samlede energiforbrug vil være vokset ganske betragteligt, ikke? Ja, det vil det. Altså. Forhåbentlig, ja. Jo, forhåbentlig, fordi den levefod, vi har, den velstand, vi har, den er jo baseret på, at vi kan bruge energi. Ja.
Altså, det er helt rigtigt. Ja. Selv vores sundhedsvæsen, det tænker man ikke over, men altså, alle de der maskiner, de bruger også energi, ikke? Ja. Altså, CT-scanner er energisluger, ikke? Og PET-scanner er det samme. Og det bliver også mere og mere energiintensivt. Men vi bruger ikke meget mere energi i Danmark, end vi har gjort hidtil, fordi vi er gode til at spare på energien. Men vi flytter også meget produktion udenlands, og vores forbrug, det er jo også, det bliver ikke produceret i Danmark, men det bliver produceret et sted. Mm. Og de steder, hvor det bliver produceret, der bruger man jo energi til at producere de varer, vi forbruger. Ja. Så vores udledning er jo også stedet i Danmark, og energi er bare nødvendigt. Og det er ikke noget, vi kan undvære. Og det er heller ikke noget, vi har lyst til at undvære, og derfor så mener jeg også, at vi skal forvente og håbe på, at energiforbruget stiger det næste. Og så taler vi jo altså om en verden med voksende befolkning, og hvor en meget stor del af befolkningen i dag har et velstandsniveau, der ligger alt for lavt. Ja. Altså, og hvor det er meget vigtigt, at de bliver mere velstående. Ja. Og en central del af det at blive mere velstående, det er at få adgang til billig energi. Ja. Og i øjeblikket, der er billig energi, det er kul. Ja. Og derfor så må forventningen være, at om 50 år, så vil der blive brugt markant mere kul end i dag. Medmindre man finder et billigt alternativ, der duer de steder i verden. Ja. Og så kommer vi og siger sol og vind. Og til det må de så indtil nu svare, jamen, så skal vi have en backup-kapacitet. Og så kan vi lige så godt bare nøjes med backup-kapaciteten. Ikke? Ja. Hvis vores backup-kapacitet skal være et kulkraftværk, så kan vi lige så godt bare nøjes med kulkraftværket, og så droppe sol og vind. Ikke? Ja. Fordi vi har ikke så mange penge, som I har. Det er jo en logik, de anvender, ja. Lige præcis. Ja. Og jeg synes også, man skal tænke det ind. Altså, vi har fandme, hvis man er bekymret for klimaforandringer, så har vi, efter min mening, nu kan jeg blande mig lidt her med mine holdninger, du må bare sige, hvis du er uenig. Ja. Så har vi virkelig brug for at få udviklet en atomkraftteknologi, som er billigere end kul. Ja. Og det tror jeg, nu var du meget forsigtig før, det tror jeg faktisk kan lade sig gøre via den her læringskurve. Ja. Opskalering, ny teknologi osv., så tror jeg faktisk, det kan lade sig gøre. Ja. Og det for mig at se, den umiddelbart, det kan være, jeg skal have andre gæster ind, der kan korrigere mig her i programmet på et tidspunkt. For mig at se, som det står lige nu, det bedste bud på, at vi kan få en grøn omstilling globalt. Helt ærligt. Jeg har meget svært ved at se den ske på basis af noget, hvor atomkraft ikke kommer til at spille en kæmpe stor rolle. Det tror jeg også. Der kan man jo se et land som Indien, hvor der er 1,3 milliarder mennesker, der bor på et relativt lille areal, og bruger en meget stor del af det samlede jordareal på jordbrug. Ikke? Og de har også nogle regnskove, de gerne vil beskytte. Og så er der en masse byer, de har ikke særlig meget areal at sætte solceller op på. Og de har heller ikke særlig meget. Hvis de indre skal have en dansk levestandard, så skulle hele landets areal faktisk have vindmøller, hvis du regner på det. Så 1,3 milliarder indre, der har det samme energiforbrug som en dansker. Men hvad betyder det, at hele landets areal skulle have vindmøller? Altså, det ville skulle være en stor vindmøllepark, hvis det skulle være selvforsynende. Det skal de så heller ikke nødvendigvis. Nej. Hvis det skulle det, så skulle et velstående Indien være en stor vindmøllepark. Fordi Indien er så befolkningstæt, som det er. Ja. Men det er ud fra den antagelse, at de har samme energiforbrug, som vi har. Og det er også under den antagelse, at det er hele energiforbruget. Ja. Altså alt, også transport osv. Men de vil jo sætte sig ned og lave sådan nogle beregninger. Det tror jeg allerede, de gør. De satser også på atomkraft i Indien og udvikling af atomkraft. Ja. Et sidste perspektiv, som jeg synes, vi skal have ind i diskussionen, og det er, at måden, altså det, vi gør i Danmark, batter i sig selv jo ikke ret meget. Vi har, det er vist 0,1%, altså 1 promille af den globale udledning af CO2, og det bliver jo mindre og mindre fremover efterhånden, som man udleder mere andre steder i verden. Argumentet for, at vi bruger mange, mange milliarder på at reducere ovenikøbet hurtigere, end hvad de internationale aftaler siger, altså 70% målsætning, det er sådan en ensidig dansk aftale, ikke? Ja. Som vi har lavet indbyrdes med os selv, som egentlig ikke behøver at gøre. Argumentet for det, det er, det eneste argument, jeg i hvert fald umiddelbart kan se for det, det er, at ved at vi går foran, så kan andre lande se på det, vi gør, og så kopiere det. Ja. Det, du har siddet og sagt, det er, det vi gør, det er ikke noget, andre lande vil ønske at kopiere, i særlig stort omfang selvfølgelig. De kan bygge nogle møller og sådan noget, men det der med at opbygge et energisystem som det danske, det kan man ikke gøre ret mange andre steder end i Danmark. Ikke med de samme omkostninger, nej. Og hvis man ser på mange af de danske modeller, de skulle gøre med meget højere omkostninger. Ja.
Og som vi ser på det danske forslag, der er blevet lavet, der indeholder de måske 50% biomasse, så vi får 50% energien fra biomasse. Og det er jo næsten tilbage til den situation, vi havde før industrialiseringen, hvor det er skovene, vi bruger som energikilde. Ja, det er helt utænkeligt, så det skal vi endda hive ud af det. Ikke? Ja, det er ikke kopierbart. Det, ja. Det er nærmest et fupnummer i forhold til at kalde det en grøn omstilling. Ja, det vil jeg forstået på den måde. Det er noget, vi kun kan gøre i Danmark. Ja. Ja. Og så er der det andet, der har vi batteriproblemet med Norge osv., og backup-kapaciteten, man alligevel skal bygge osv. Så det er jo lidt, det rejser spørgsmålet, er det fornuftigt at træde foran? Det behøver du ikke svare på, men det er jo et spørgsmål, som synes jeg rejser sig, når du nu beskriver den her situation. Der er noget, vi ikke har været inde på, og det er, at der er store dele af verden, hvor vinden ikke blæser ret meget. Ja. Altså på grund af, ved ekvator er der ikke så meget vind, er det vist noget med, ikke? Det kan godt være. Ja, det ved jeg ikke så meget om. Nå, okay. Så er der til gengæld masser af sol og sådan noget, ikke? Ja. Men man har også, altså der er også forsyningssikkerhedsmæssige aspekter af det her. Det ser vi jo nu med energikrisen, men man har også set det, der er jo i princippet masser af vedvarende energi i Sahara. Der er masser af solenergi der. Der kunne du dække hele verdens energiforbrug, ja, faktisk. Ikke? Ja. Men så skulle du så være villig til at give 6-7 lande en off-knap til EU's energiforsyning. Og så er vi tilbage ved backup-kapaciteten, som vi så skal have af sikkerhedspolitiske årsager. Ja, det er jo det. Det er jo svært også at forlade sig alt for meget på lande, man ikke er i geopolitiske sammenbåd med. Og det mener jeg også. Og den døde jo, den idé. Den hedder Desertec. Jeg tror, den er død. Så man havde foreslået det, at man skulle bygge de her strømledninger ned til Sahara. Ja. Men det er jo så ikke det, man gør i dag. Der bygger man faktisk vindmølleparker i Europa, ikke? Så vi bygger dem faktisk, eller solcelleparker, vi bygger dem i Danmark. Så i Danmark nedlægger vi landbrugsjord, og så installerer vi solceller. Ja. Og det er jo ikke det bedste sted at installere solceller. Vi er jo relativt langt nordpå i Danmark, ja. Og vi producerer ikke særlig meget om vinteren. Men det gør vi så alligevel. Så det er ikke i Sahara, vi sætter dem op, det er i Nordeuropa. Ja, af sikkerhedspolitiske årsager. Vi vil gerne producere vores egen energi, ja. og det er også rimeligt nok, men så render man ind i de her problemer. Ja. Ja. Så man kan ikke helt lave den der, så meget vedvarende energi er der i verden, og det er så mange gange mere end vores energiforbrug, fordi det er jo ikke nødvendigvis den logik, der gælder på lokalplan. Mm. Det synes jeg også er et vigtigt aspekt af det. Hvad med lige præcis i Danmark? Altså, vil det være relevant at bygge atomkraftværker i Danmark? Det er et godt spørgsmål. De store værker nok ikke lige nu, fordi vi har så meget vindkraft, som vi har i Danmark, og den produktion svinger meget, og når du så har et atomkraftværk, hvor du betaler alle dine penge, lægger du i etableringen, så sparer du ikke rigtig nogen penge på et atomkraftværk ved at skulle ned fra stranden. Og det er jo det, atomkraftværket skal gøre, hvis det bliver bygget i dag i Danmark. Det er jo også et kulkraftværk, der sparer man kullet, og kraftværket er ikke vanvittigt dyrt. Ja. Atomkraftværket er sindssygt dyrt, ja. Og uran koster ikke så meget. Nej, men der er noget, de der små modulære reaktorer, det er noget, som folk arbejder på forskellige steder i verden, og det er sådan nogle, hvor man forsøger at masseproducere en atomreaktor i en lille kompakt form, som måske 70 megawatt i stedet for 1600. Og de passer langt bedre til Danmark, hvis de nu bliver billige nok, så kunne de godt passe til Danmark. Og især hvis de kunne levere fjernvarme. Det tror jeg var planen engang, at man ville lave atomreaktorer, der også ville kunne levere et varmebidrag. Men sådan nogle teknologier kunne godt passe til Danmark en dag, men lige nu kan man ikke købe dem. Så selvom atomkraft ikke lige nu er noget, vi nødvendigvis skal gøre i Danmark, så er det en vigtig ting at forberede sig på som en mulighed. Fordi hvis man skal lave syntetiske brændsler for eksempel, så er det også meget godt at have termiske kilder, altså syntese er hurtigere, eller det er mere effektivt, syntese er mere effektivt, mange kemiske synteser ved høj temperatur, og atomkraftværker leverer varme også, udover at levere el, kan det også levere varme, sådan set en termisk energikilde. Så der er noget potentiale i teknologien, som jeg ikke mener, vi skal afskrive i Danmark, men sådan 1600 megawatt atomkraftværk er nok ikke lige noget, vi skal bygge i Danmark i morgen, nej. Nej, der har vi bevæget os ud af en anden sti, kan man sige. Det har vi allerede gjort og investeret rigtig meget i. Men på global plan er der ingen vej udenom, kan man sige, her til afrunding. Nej, men det er jo godt, at Danmark har virksomheder, der bidrager til udviklingen af atomkraft. Så vi bidrager trods alt lidt. Og en af dem, Seaborg, kommer ind i en senere udgave her af Samfundstanker. Ja. Rasmus Toft Petersen, tusind tak, fordi du var med i Samfundstanker. Det var utroligt spændende. Selv tak. Thank you.